Vi befinder os midt i valgkampen. Det er nu Konservativ Ungdom skal vise det, vi er allerbedst til at føre kampagner. Vi har vist det under Europaparlamentsvalget. Vi har vist det til utallige folketingsvalg. Konservativ Ungdom er Danmarks sejeste kampagneorganisation. Nu har vi 50 KU'er, der stiller op rundt omkring i forskellige kommuner og til forskellige regionsråd. Det er nu alle KU'er skal ud og give den gas. Ud at tæve Willys partisoldater, ud at tæve Helle Thornings partisoldater, ja, vi skal sågar ud at tæve Lars Løkkes partisoldater. Konservativ Ungdom er Danmarks sejeste ungdomsorganisation, og det skal vi ud at vise nu, ved at bakke vores mange kandidater op, ved at sprede det glade borgerlige budskab, og ved at være dem, der er mest fremme i skoene, dem, der er mest visionære. Det er nu, KU skal vise sit værd, og vi har brug for alle mand, også de hjælp.